Jeg synes jo, der står om Flossie. Ja, Flossie. I er farlige. Sikke nogle farlige hunde. Ja, sikke nogle farlige hunde. Og så over i urskoven. Hvor er I henne? Hvor er I henne? Hvad er I derinde? Hvad er I derinde? Og kom til der, Storm. Hvad? Hvor skal Rocco hen? Han skal ned i den anden ende af haven. Nej, han har fundet en balancegang. Hvad? Skal du op og gå balancegang? Jeg skal ned i den anden ende af haven. Det er en anden udskov. Jeg skal vi over. Hej, Rocco. Hej, Rocco. Hej, Sol. Med dig. Vi ser blomsterne. Hej, Sol. Hej. Skal du også overkæles lidt? Altså, det vil vi med de andre bøller imens. Skal vi lige kæles lidt? Nogle bøller. Ja, er de nogle bøller, Luna? Ja, har de nogle bøller? Au! Solo! Stille billeder. Du er så fræk. Du er så fræk. Ja, du er. Jeg ser de drenge der, de laver nogle bøller inde i bedet. Hvad spiller med dig? Hvad fandt du? Hvor er Stein? Her er du der på trappen, lille stør. Se det der på trappen. Hvad er du gik med mor ind? Hvad med dig, Luna? Kommer du ud sammen med Star? Hvad med dig, Star? Nej. Vi bare sidde på trappen og kigge. Vi bare sidde på trappen og kigge. Det er det. Sidder I to og kigger der. Mor og søn. I er en lille puser. Det er I da. Nå, er I nu så puser? Hvad er det? I er så fine. Nu skal jeg godt billede sig her. Hej, Star. Synes du, det er for du lige må tale i hovedet? Ja, så kan man da lige lege med den. Det er ikke sikkert, mor finder sig i det, du. Så går hun ind. Hej, Luna. Ser du lige kigger? Nu lige hvad de andre laver. Er du oppe og går balancegang? Se hvad. Og der er der fundet et blad. Ja. Et godt blad at tykke på. Og drengene, de spiser blomst. Ja, ødelægger I min blomst. I nogle bøller. Ja, i nogle værebøller. Bøller.